Pas på, nu kommer... Far laver sovsen. I et dejligt hus på en charmerende villavej bor familien Nielsen. Far, mor og to børn. Far, Herbert Nielsen, Morten Kronvald. Han er lærer på en gymnasieskole, og så digter han i sin fritid. Lys, myrianer, splindres på universets... Mor, Gita Nørby, hun er ikke til at stå for. Hvem er Sadir? Bestyrelsesformanden sagde, at det skulle jeg ikke blande mig i. Bitten er ingeniør. Ole Søltoft er hendes sekretær. Fabrikkens aktiemajoritet har Bittens to tanter, Bodil Utzen og Margrit Viby. Op med hånden, Dorit. Vi stemmer. Jeg stemmer ikke. Hushjælpen Sigrid Horne Rasmussen passer de to børn. Trille, der går i skole, og Lasse, der bare er lillebror. Det er den rene idyl, men der er endnu et medlem af familien. Musen Tobias. Og så var der ingen hushjælp mere. Fru Jørgensen. Værre bliver det, da tante Carla udnævner Bitten til direktør. Jeg troede, jeg er mand for at klare det. Nej, men du er kvinde for det. På gensyn. Jeg skal være direktør. Hvad? Er deres kone blevet syg? Nej, hun er blevet direktør. Konen er selvfølgelig stukket af fra. Nej, Gustav, hun er blevet direktør. Du fortsætter som direktør, og jeg påtager mig opgaven som hjemmegående husfar. Nu må far selv til at lave sovsen. Far, hold i kæden! Ja, det er far, der bedre kan komme vand i, min ven. På en ganske almindelig stegepande. Ja, en ganske almindelig vand. Nej, i smør. Ja, i smør, selvfølgelig. Ja. Nu må det jo smage min tur. Ja, jeg har heller ikke for meget af det. Du må hellere smage. Er det nødvendigt? Ja, jeg sætter det ikke på bordet, før du har smagt på det. I virkeligheden, du, så burde man gå på husholdningskursus og lære det hele fra grunden. Ja! Vi spiser faktisk aldrig fisk hjemme hos os. Nielsen, vis dem nu som en mand. Bravo, Nielsen. Og så pudrer vi halen grundigt. Herbert har evner for husholdning. Hans arbejde vækker forundring hos naboen Karl Stikker. Ja, det er meget sjovere at lave mad, end man troede. Det er mærkeligt, at jeg har fundet på det noget før. Herberts husgerning bliver en overraskelse for hans forlægger, Poul Bundgaard. Jeg får tid til at skrive. Jeg må nok alligevel være lidt underligt. Hvorfor nu? Jeg synes, lad sig forsørge. Og at Bitten er gift, bliver en overraskelse for den franske slipskreatør, Jørgen Kiel. De skal slet ikke blande dem i det her. Jeg kender udmærket deres type kantro. Lille skat, vil du være sød og skrubbe ind til aktiemajoriteten og sige goddag, så skal far her lave sovs. Lave sovsen, den bliver bedre. Og man skal hedre ham hver gang det sker, at nogen bærer mere. Far laver sovsen, maden er dejlig. God smag! Ja! Far har endelig lært det, der var så helt... Poul Dissings festlige titelsang sætter fart og humør i begivenhederne i Palladiums herlige familiefarse. Far laver sovsen. Hvor der altid røg i køkkenet, når du laver mad, far. De skal glæde dem til at se far laver sovsen. Hvor tror de kan se far laver sovsen? Her i teatret? Ja!